Sweet dumpling. Sweet dumpling er et sødt, fint lille græskar. Det er ikke tørt og melet som Hokkaido og spaghetti squash og andre de typer. Det er fint og sødt i smagen. Hokkaido og sweet dumpling og andre græskar, lige så snart de er tørre som de her, så kan de opbevares rigtig længe, så de kan holde flere måneder ved stuetemperatur. Når man skræller den, så kommer det her fine gule kød frem. Især her, når sæsonen har været lidt i gang, så bliver de lidt hårde i skrællen, så skal de skrælles. Men de er gode både at bage som både, de er gode til at stege i små tern, og man kan også lave en suppe af dem. Hvis man bærer dem som både, så er det egentlig bare nogle både som de her. I ovnen. Man kan også vælge at skære toppen af, åbne det, og så tage alle kernerne ud med en ske, som jeg har gjort her. Kom en lille klat smør eller lidt olivenolie i, lidt hvidløg og lidt urter. Låg på igen, ind og bage til de er blødt ud, så har du til en fin lille ret i sig selv. Så det er sweet dumpling, sødt, mildt græskar, rigtig dejlig smag, kan holde et par måneder ved stuetemperatur. Velkommen.